Hvad siger egentlig til min sko? De skulle da rimelig dope. Min sutsko, hvad så? Hater vi sige, de fake? Shut up, mate. It's not fake. Men ja, der er mange, der skal kommentere på dem her hver eneste fucking dag, jeg har dem på. Jeg synes selv, de er fede. De er fucking comfy. Så for den der, så er vi i gang med en ny video, som I kan læse. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg skal gå i titlen, men nu siger det. Det her, det bliver en vlog, hvor vi følger mit liv de næste 7 dage. Det vil sige, jeg starter nu. Det er mandag. Det er mandag i starten af marts, og I skal følge mig de næste 7 dage, hvor jeg hver dag kommer til at vlogge en lille smule. I dag, der skal jeg ind til Nordisk Film, hvor jeg har i en lang periode nu samarbejdet lidt med dem omkring en kortfilm, jeg skal være med i. Jeg vil ikke fortælle så meget, for det er sådan lidt en hemmelighed. Nu har jeg så lige sagt det. Jeg er pisse dårlig til at holde på hemmeligheder, altså. Men i hvert fald, jeg skal ind nu øve mine replikker med Nordisk Film, og selvfølgelig kommer jeg til at opdatere, når vi når så langt, så filmen den er færdig en dag. Men der går lige noget tid. Nu skal jeg i hvert fald til Valby ind til Nordisk Film, så opdaterer jeg nok, når vi er ved at ramme Nordisk Film. Så kan det være, at I måske kan se mig lave lidt skuespil. Det er lort, det er grænseoverskridende, men det skal nok blive meget sjovt. I hvert fald, vi skal se at komme afsted nu. Super presset, der ikke kan være bench på, baby. Altså, så er det godt, der er corona. Alle oliepriserne, de er bare... Det kan vi fandme godt lige her i Undløse. Der er... Det er sgu godt at se, at corona har bragt bare et eller andet positivt med sig, så man kan få lidt billigere bench til bilen. Men nu skal jeg sgu til venstre, du. Så er jeg sgu landet. Mit tog kører om små 10 minutter, så jeg har lige 10 minutter, jeg skal have slået ihjel. Jeg kan ikke stå for at fryse, fordi det er fandme koldt, og folk er corona og sådan noget. Så jeg bliver bare inde i min egen lille safe place. Men ja, det her, det bliver en meget impro-uge. Jeg har faktisk ikke sådan nogle deciderede planer, og det er faktisk totalt løgn. På fredag, der skal jeg ind til noget sodavandsdiskotek og overraske en masse børn. Så det bliver skide godt. Det er min egen hjemby i Undløse, så jeg tænkte, hvorfor ikke støtte lidt op om det. Så ved jeg, at Jeppe kommer hjem fra sin lille rejse. Han har været ude at rejse. Han kommer hjem fra sin rejse her i dag, morgen, i nat, tror jeg. Måske vi skal være sammen med ham en af dagene. Det har jeg halvt aftalt med ham, vi skal. Og okay, ham der troede jeg vinkede til ham. Super akavet. Hvem ved, måske også ske i byen. Men altså, vi tager en dag i gangen, ser hvad der sker. Nu skal det her overstås, og så må vi se, hvad fanden der sker de næste par dage. Det er jo faktisk bare en helt almindelig uge i mit liv, det her. Nu filmer jeg det så, så ja. Og så, som nogle af jer måske så i min sidste video, så fortalte jeg til slut, at der snart sker noget kæmpe, kæmpe stort. Og jeg mener det. Den her gang er det ikke bare, der sker noget stort. Der sker noget fucking stort, som kommer til at ændre mit liv fuldstændig, og jeg kan ikke vente med at sige, hvad det er. Men jeg er YouTuber, og jeg skal clickbait lidt, så I kommer ikke til at vide det. Bussemand, sådan kommer det til at være endnu en gang i det her land. Jeg sagde bare, fordi det rimede, det var noget sejt. Så det er en kæmpe stor grund til, at du skal hoppe ned og trykke på subscribe-knappen lige nu og have fucking her. Fordi tro mig, du vil ikke gå glip af det her, det kommer til at ændre mit YouTube-game pisse meget. Jeg har slækket på den rigtig meget i sidste måned, men det kommer til at ændre det hele. Jeg har ikke sagt det før, hvis du ikke har slået klokken til, så gør det. Fordi så kan du være en af de første, der finder ud af, hvad for nyhed det er, jeg snakker om. Næste station, Valby. Altså, der er da vant til at gøre det her. Jeg er ikke vant til at gøre det, så du kan hvis du føler dig noget og mangler, eller noget du gerne vil gøre, så prøv bare at gøre det. Så det er bare sådan en opdatering om, at okay, det her det går sindssygt stærkt, vi er blevet Danmarks største kanal nu, og husk at følge med, for vi skal ud og rejse. I forhold til alle de der videoer, du plejer at sidde og reagere, ikke? Så laver I nogle gange de her videoer, som er sådan noget halvanden minut, hvor I siger os selv sådan, at den her video kommer ikke til at blive reageret, det bare lige mig, der vil gerne lige vil lave en listen til jer. Ja, det er bare sjovt. Det er sjovt i fuldstændig modsætning, fordi jeg synes, det her er for grineren. Jamen så prøv at have det fucking griner lortet. Vi kører. Og værsgo. Okay, det er for sindssygt det her. Dreng og piger, vi er blevet Danmarks største YouTuber nu. Ja, virkelig et kæmpe stort tak til alle jer, der følger med derude. Altså, vi ville jo ikke være nået hertil uden jer. Fedt. Lad os bare prøve at tage igen, fordi energien er der. Lad os prøve at tage igen. Den der skal bare smækkes i jer, ikke? Altså, der bag, så har hun så røven helt ned. Ja. Så men det, er jeg bare helt opredet i det hele? Ja, du er pissesur. Okay. Og jeg tænker på en eller anden måde. Så hvis du sidder her, ikke? Så siger vi, det er en form for sengekant. Og så får jeg forestillet dig, at vi står ude i gangen. Jeg forstår simpelthen ikke, at du ikke støtter mig i det her. Ej, slap du af, skat. Sweet. Og værsgo. Jeg forstår bare ikke, hvorfor du ikke kan se det her på min synsvinkel. Hold nu op, skat. Prøv at give hende en chance. Har du set det? Det der, Elias. Det er sgu da sjovt. Synes du, det er sjovt at kigge på? Ej, synes du, det er sjovt at kigge på mig lige nu? Hun vil jo bare gerne være en del af det her. Du svarer ikke på mit spørgsmål. Jeg synes det der, det er så pinligt, og det er så ynkeligt. Det er. Og du er også i gang med at dele dit kanal, kan jeg se. Nej, det er jeg ikke. Okay, boys and girls, jeg
bruge det. Jeg sidder og optager med min telefon lige nu, fordi mit kamera siger, at der er et eller galt med mit SD-kort. Jeg har aldrig set den sige det før, men jeg håber fandme ikke, at den har slettet noget af alt det, jeg har filmet i dag, fordi føj, det var grænseoverskridende. Og jeg fandt fandme ud af, at det allerede er på lørdag i den her weekend, altså det er mandag nu, så det vil sige næste weekend. Jeg skal filme de rigtige optagelser. Jeg troede først, der var et par uger til, men fedt nok, nu skal jeg bare hjem og læse på mit manuskript. Så det vil sige, senere i den her video, der kan I se mig in action, in real goddamn action. Det bliver lort i grænseoverskridende, men altså, jeg elsker sgu at udfordre mig selv lidt en gang imellem. Det er så grænseoverskridende, men for helvede en tur hjem, jeg har haft. Jeg har slet ikke filmet noget af det, fordi jeg fandt ud af, at da jeg skulle til at gå, der skulle jeg løbe for at nå mit tog. Så da jeg sidder i toget, finder ud af, at jeg skal åbenbart med en anden togbus for at komme hjem. Så tak fordi I så med i dag. Vi ses i morgen. Jeg kommer ikke til at lave så meget i dag. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal i morgen. Kæft, hvor er jeg nøgen lige nu, mand. Jeg har lige været i bad. Nu skal jeg ud i min bil, og så skal vi hjem til Jeppe. Fordi Jeppe er lige kommet hjem på ferie. Fuck, jeg kom i tanke om nu, at jeg har glemt min oplader til min kamera. You mother... Så for satan, nu skal vi mod Næstved. Jeg kæft, jeg glæder mig. Jeg har ikke set Jeppe i noget tid nu, og det er sgu på tide. Det er fucking akavet. Nu står der og kigger på mig. Hej. Igen. Nå, jeg skal til Næstved nu. Jeppe, jeg har ikke ses i over en uge, så jeg savner det lille purk. Så nu er det mod Næstved. Først skal pappa lige have noget bens, og takket være coronavirus, så er bensen ret billig for tiden, så den får fuld overarm på den front. Så jeg sagde, okay, hvor nogen sagde billig bens. Lad nu være. Hvad er meningen? Okay, tag så. Det var han sgu. Velkommen hjem. Der lugt... Der... Der lugter solbrændt gris. Er det dig? Ja, jeg blev fucking brun. Hvordan er det så at være kommet hjem? Det er dejligt. Det er fucking koldt i forhold til Fortreventura. Ja, hvornår kommer vloggen? På fredag. Så kan I hoppe ind og se den. Skal lyse scenen lang. Nå, nå! Jeg kan ikke se noget. Hold nu kæft, mand. Det er dårligt lys også, altså. Det ja, der, der, der er fucking lort lys. Nå, men velkommen hjem. Tak. Okay. Tak, tak. Ja, okay. Vi blev sultne. Jeg har været her i et par timer nu. Vi har bare ligget og hyggesnakket omkring noget sindssygt, som snart sker. Det er løgn. Ej, fuck, du lort til at sige det. Bare Mit håndled! Vi har snakket sammen i nogle timer nu om noget sindssygt, som snart sker. Jeg har nævnt det også tidligere i den her vlog, og det bliver sindssygt, du skal I glæde til. Nå, nå! Kæmpe fucking ting, faktisk. Ja. Men det vil vi ikke snakke om mere. Og det er ikke Tobis pik, vi snakker om. Men nu skal vi ud og have en bagel. 23 cm. Ja. Vi skal ud og have en bagel nu, og nu skal Tobi køre. Så prøv lige dyt motoren, ikke? Der dyttede du. Nå, skal vi også lige skynde os væk, inden lad os, lad os fucking skride, her går regel. Jeg er pissulde. Hvad? Du ligner, at der er svært ved at holde kameraet over en trådløb. Det går sgu meget godt. Prøv lige se her, altså. Problemet er bare, at den er så... Kan man overhovedet se mig her? Ja, ja, ja. Er du wide, eller hvad? Ja, ultra wide. Hvordan river du den over? Bare rive den af. Hvordan river du hende over? Jeg begynder at gøre det for meget. Hvorfor kan jeg ikke få det? Sidder sådan... Bro, det er engang sjovt. Jeg skal gøre det. Riv for helvede. Problemet er bare, at den er voldhamrende lortehøj, så jeg kan ikke få gabe over den, jo. Hun må kun komme med mig hjem, hvis hun kan gabe nok. Det er du sgu god til, det der, daddy. Tak for det, mand. Jeg betragter mig selv lidt af en husmor. Hva? Jeg betragter mig selv lidt som en husmor. Nå, ja. Jeg betragter mig selv som en husmor. Du lader lige stå op, jeg er pisse. Og når mærke til, hos nogle sjællænder som os, ikke, så tager det længere tid for os at sige te end kaffe. Nej, det er kun sådan nogle sydsjællænder som dig. Du siger det sgu da også. Jeg siger sgu da ikke te. Nitrasko, jeg kan ikke sige det, men det er dødt. Wife potential. Nej.
Så skal jeg sgu mod Undløse igen nu. Nu har jeg været nok i Næstved, og nu skal jeg hjem, og jeg for at være ærlig, så har jeg faktisk ikke nogen planer i dag. Det er onsdag i dag. Jeg har vlogget nu i 3 dage, 2,5 dag. Og jeg håber, I synes, det er sjovt at se sådan nogle små klip fra hver dag. Det tror jeg er noget, jeg vil fokusere ret meget på i fremtiden også. Hvis I kan lide de her vlogs, selvfølgelig. I er selvfølgelig velkommen til at skrive i kommentaren, om der er noget, I synes er sjovt at se med på. Jeg tror ikke, jeg har nogen planer for i dag. Ikke som det ser ud lige nu i hvert fald. Så det bliver meget begrænset, hvad jeg kommer til at filme. Jeg tror måske bare, jeg skal måske hygge med noget FIFA og slappe lidt af. Og nu skal jeg mod Undløse, og så ses vi måske, når jeg kommer hjem. Hej Flemming! Nej Flemming! Flemming! Vi kan snakke med dig! Åh! Oh. Hvad fanden er det, der fucking sker? Okay, live reaction. Det har lige været i nyhederne, at Danmark lukker ned. Det vil sige, højst sandsynligt dig, der sidder og ser den her video, skal ikke lave en skid de 2 uger. Tak skal du fandme fucking have. Det her coronalort, det har taget en drejning, som det bare ikke skulle fucking tage. Okay, for det første, så hele planen med den her video var at skulle lave en lille vlog hver dag den næste uge, fordi jeg havde sindssygt mange planer. Jeg skulle være til Sundhedsdiskotek i morgen i Undløsehallen. Overraske en masse børn og gøre en masse børn glade. Det gjorde jeg egen fri vilje. Det er så lige blevet aflyst. Færre nok, det bliver aflyst. Mette Frederiksen lige opfordrede mennesker til ikke at være i større forsamlinger end 100. Så det giver her meget mening. Men så tænker jeg, færre nok, så tager jeg bare i byen. Det blev så også lukket ned, så det kan jeg heller ikke. Så tænkte jeg, nå, jamen i det mindste har jeg content på lørdag og søndag, fordi der begynder vores film med Nordisk Film, der starter vi optagelserne der. Så det kunne være fucking grineren for jer at se sådan noget backstage på, hvordan man optager en film, og se mig være skuespiller. Gud fanden kunne det være sjovt, man, at se mig være skuespiller. Det var super underligt, men sjovt på samme tid. Der fik jeg så en meddelelse her i morges fra en af instruktørerne, at grund af coronavirus, så har de ikke taget nogle chancer og også udskudt det. Og det er blevet udskudt til, som det ser ud lige nu, slut april, hvilket er om halvanden måned. Så det vil sige, at jeg er på fucking bare bund med den her video. Jeg er lidt tvunget til at stoppe den nu, men først vil jeg lige snakke om, hvad fanden er det, der sker, altså. Er du sunshine, en pandemi, der er startet her i Danmark? Jeg ved legit ikke, hvad fuck jeg skal sige, altså. Det er gået så stærkt nu, og der er så mange mennesker, der er blevet smittet. Lige når jeg sidder og laver den her video, der er der næsten 700 smittet. Og altså, det vil ikke undre mig, når den her video kommer op, at der måske er, I don't know, flere tusind, der er smittet. Det er der højst sandsynligt. Men i hvert fald, den her pandemi, coronavirus, er du sindssyg, den har spillet med sine store muskler. Altså, hvad fanden sker der? Jeg så i går, hvordan Danmark viste sig fra den mest pinlige side nogensinde. Altså, fra i går til dag er jeg blevet så pinlig af at være dansker. Og så ikke alligevel, fordi hvad fanden sker der for de mennesker, der tager ned i butikkerne kl. 22 om aftenen for at hamstre i hovedet og røv for at sørge for, at de har det godt? Okay, vi er enige om, de mennesker, der tager ned i butikken klokken lort om aftenen, er de mennesker, der er bange for, at de ikke kan få mad de næste par uger på grund af corona. Så de handler stort ind, af en eller anden grund også meget toiletpapir. Det ved jeg ikke, om man skider meget af coronavirusen. Det har jeg ikke lige fattet endnu, men det må man jo gøre. Toiletpapir er åbenbart er blevet guld nu. Men er vi enige om, de mennesker, der tager ned og gør det, er dem, der er bange for corona og tager corona seriøst? Hvilket er fair, men hvorfor fanden tager man ned og hamster i hovedet og røv? Mette Frederiksen stod 1 time før alt det her skete og sagde live på landsdækkende TV, lad være med at tage ned og hamstre, fordi der er nok til alle. Og de standarder butikker som Netto, Lidl, Dagligbrugsen, Bilka, Kvickly, Føtex, alt det der, det lukker ikke. Så lad være med at gå ud og stress. Og det gør folk alligevel. Altså, jeg forstår ikke folk, der er bange for corona. Lad dog være med at tage ned i en butik, hop op og ned af hinanden, fordi I er bange for ikke at få mad. Altså, det er så fucking dumt, hvis du gerne vil have corona. Fair nok, så gør det. Mette Frederiksen har lige sagt, der må ikke være forsamlinger med over 100 mennesker. Og alligevel er der næsten 1000 mennesker i en fucking almindelig hverdags fødevarebutik. Altså, hvad fanden er det, der sker? Okay, men altså, det er så stort et emne, det her. Altså, jeg kunne snakke om det fra nu og så til i morgen, mand. Og jeg ved, at der er rigtig mange af jer, der sikkert sidder i kommentaren nu og går fuld tryhard og skriver, at jeg er en fucking idiot, og det ikke passer, det jeg siger. Og til det, der prøver jeg bare at sige, at pas nu fucking på hinanden. Altså, det er også det, der er fucked med den her sygdom. Ja. For jer er det ikke farligt. Det ved jeg godt. I kan snilt få corona og overleve den. Det vil jeg også godt selv kunne. Og det vil jeres forældre nok højst sandsynligt også kunne. Det vil de. Men der hvor den bliver farligt, det er, at I bliver smittet af corona, uden I vidste. Tager hjem, smitter jeres forældre, uden de ved det. Som så tager hjem til dine bedsteforældre, uden de ved det og bliver smittet. Så er det lige pludselig dig, der er skylden i, at dine bedsteforældre får corona. Og i værste fucking tilfælde er I livsfar. Det er derfor, I skal tage det seriøst. Fordi ja, normalt influenza kan også dræbe mennesker. Men det her, det er en ny fucking form for virus, som ikke er set nogen steder før.
derfor bliver vi nødt til at reagere, som vi gør. Og jeg har så fucking meget respekt for måden, Danmark har valgt at håndtere det her på. Selvom jeg er lidt for tvunget til at skulle lave noget content i den her weekend, og corona har ødelagt, så synes jeg stadig, at Danmark har valgt at håndtere det her på en sindssygt fucking fed måde. Jeg gider heller ikke sidde og være en sur kælling, fordi det er jeg ikke normalt. Min sidste video endte også med at blive sådan siddende og snakke, fucking græd min røv laser video. Og det har kraftet mig træt af, så jeg glæder mig bare til at kunne offentliggøre min store nyhed til jer. Jeg håber fandme ikke corona påvirker den. Det tror jeg ikke den gør. Men i hvert fald, hvis du har nogen idé om, hvad den store nyhed er, så er du velkommen til at skrive det i kommentaren. Jeg har løftet sløret en lille smule for det tidligere i den her video, men jeg vil ikke sige, hvad det er, fordi at jeg vil skulle holde det som hemmelighed. Og så lover jeg, at der kommer en video med det meget snart. Men ja, jeg vil ikke snakke mere. Der er ikke nogen grund til at vlogge de næste par dage, for jeg kommer alligevel til at sidde og fede den ind på mit værelse. Så jeg vil tage min kat Flemming i hånden, og så vil jeg pakke ham ind under min dyne og blive hjemme de næste par dage. Og så må vi se, hvordan status er i næste uge. Nu ved jeg jo, at der er mange af jer, der sidder og ikke skal i skole. Det er jo også fedt for jer, men bare tænk på, hvorfor I ikke skal i skole. Toby han er ude nu, og jeg gider ikke snakke mere om den fucking skide coronavirus. Det eneste jeg håber, det er bare, at I tænker jer fucking godt om de næste par uger. Og hvis I får coronavirus, så lad være med at gå i panik. Det skal sgu nok gå alligevel. Læg ind og se en masse YouTube-videoer. Jeg skal nok gøre mit for at underholde jer igennem YouTube. Vi ses forhåbentlig meget snart igen. Pas på jer selv, mand.